velkommen til Sonic Unigamer. Og i dag skal vi unboxe et Sigmatic sportskamera. Det er et kamera til omkring 350 kroner. Det optager i semi-HD, hvilket er 720p. Og kameralinsen er på 1,3 megapixels. Og du kan også tage billeder med det. Og det er, nu skal jeg se hvad står der. Der står 2592 gange 1944. Ja, og der følger et lille mounting stativ med til din cykelhjelm. Og du får sådan en lille bånd her til at binde rundt om cykelhjelmen, mener jeg. Så har du til, hvis du skal på skiferie, og hvis du skal oplade den i bilen. Og du får også til, sådan du kan sætte den i bilen, tror jeg, mener jeg. Nej, det er til, hvis du skal ud af cyklen, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Men ja, det er sådan lidt det der er i det. Men lad os da prøve at åbne det op. Vi kan se, der var lige lidt beskyttelse der. Og så, whoops, der var lige noget faldt på gulvet. Og her har vi kameraet. Og der er sådan en lille kliklås her. Den skal man bare lige løfte op i. Og så låser du op for den. Og så kan du faktisk bare tage kameraet ud. Og lige her, der, nu skal jeg se, vi kan fokusere. Ja. Der kan du sætte dit SD-kort i. Og der oplader du den lige her. Og så tænder du den der. Ups, skal vi lige her. Og her, der starter du med at optage, eller tage billeder med. Og det er et touchskærm, der er på. 2 tommer. Ja, og så er der noget ting her til, hvis du skal ind i kamera, eller hvad du skal ind i. Så jeg prøver at stille den i midten der igen. Yes. Jamen, det var sådan en kamera. Så lad os prøve at gå videre til, hvad der er inde i boksen. Ellers. Der bliver lidt beskyttelse igen. Altid godt med beskyttelse. Husk, altid beskyttelse. Og her, der er sådan en lille ting, du bare lige kan poppe på kameraet. Sådan der. Og så er du faktisk klar til, at du kan tage ud og køre. Nu vender jeg den selvfølgelig forkert. Det er min fejl. Men det er lige meget. Og der sætter du den bare på. Der er lige sådan en lille skru ting her. Så skruer du den bare på. Og det er der også i den vandtæt. Hvis du skal stå på ski og sådan noget. Og så kan du faktisk bare skrue den af igen. Og så har vi de to her. Der kan vi lige prøve at pakke den af. Pakke den ud. Og ja, som I kan se her, så åbner man lige her. Og så kører man den ind, hvor man nu vil lige have den til at sidde her. Ja, og det er til, hvis du skal enten noget cykel eller sådan noget. Så binder du den bare fast rundt om hjelmen, mener jeg. Og her er der en oplader til, hvis du skal oplade den derhjemme. Og der er opladeren til, hvis du skal ud og køre bil. Og her, der er der sådan en lille en til, hvis du skal ud og stå på ski. Vi kan lige prøve at sætte den på bordet, se om den kan stå fast. Okay, nu gør den ikke så godt der, men ellers, den sætter sig fast på hjelme og sådan noget. Vi kan lige prøve, når vi er færdige med unboxen, så kan vi prøve at hente min skihjelm, og så kan vi prøve at sætte den på, se om den virker. Og så er der en lille dimsedut her, jeg ved ikke lige helt, hvad det er for noget. Men jeg vil gætte på, det er et eller andet beskyttelsesting-agtigt mærkeligt noget. Men ja, så har du noget garantibevis her. Og så har du lidt specs omkring dit kamera. Og så har du din manual, som desværre står på fransk. Så, men det er også et fransk kamera, så det er forståeligt nok, at det står på fransk. Så yes, jamen hvis vi lige prøver at stoppe den her, og så henter vi min hjelm til ski. Og så skal vi prøve at se, om den her ikke godt nok sidder ordentligt fast. Men det skulle den jo også meget gerne gøre. Så yes, jamen godt. Godt så, så er vi tilbage igen. Vi kunne ikke lige finde min skihjelm, så vi måtte lige tage min scooterhjelm i stedet for. Men det er jo akkurat det samme princip. Altså, du kan stille den her foran, sådan her, mener jeg man skulle, sådan der. Og så kan du lige dreje den her. Og så er du faktisk klar til at filme. Men du kan også sætte den lidt længere op her. Nu skal lige stå lige sådan der. Og så løsner du den bare lige her.
og så få den til at pege lidt nedad. Nu har vi så ikke kameraet tændt, så vi kan se, hvor vi filmer henne, men vi kan lige tænde det. Skal den her så lige skrues op, så den står lige der. Og så kan I se, nu filmer vi faktisk lige ude næsten i den synsvinkel, vi vil have. Vi skal helst ikke, som I kan se nu, så kan vi lige se enden af, af hjelmen, og det skal vi jo helst ikke kunne. Så vi løsner lige og sætter en ene tag op. Sådan der, fordi så får du nemlig den der ligesom agtige, hvad kan man sige, synsvinkel, som hvis du så med dine egne øjne. Men ja, og sådan sætter hun faktisk på enten skihjelm, skuehjelm, motorcykelhjelm, eller hvad du nu lige skal bruge kameraet til. Det er godt til dig. Så, men ja, det var Sonic Unigamer, og det må have rigtig godt. Husk at like, hvis I kunne lide videoen, og subscribe, hvis I vil se flere videoer fra min kanal. Og ja, jamen, det må have godt. Farvel. Fail. Jeg tager skuespillet. Ja. Starter optændelsen igen. Lige snart er du klar. Ja, det er godt. Ja, flygt, Robin, og gem dig.